Har du brug for en tørretumler med en god kapacitet, som vil sikre en meget skånsom tørring af dit tøj, så kan den her være et rigtig godt bud på din næste model. Den har lidt ekstra features, som vil lette din hverdag. I venstre side der finder du vandbeholderen, i midten finder du programvælgeren, og her til højre der finder du display og alle tilvalg. Du har mulighed for at lede vandet direkte ud i dit afløb via slangen, som altså medfølger. Modellen kan tørre op til 8 kg ad gangen. Det svarer til ca. 24 våde t-shirts. Til langt de fleste familier er den her kapacitet faktisk nok. Den er udstyret med en Protex Plus skånetrumle, som vil passe på dit tøj. Den er også Woolmark certificeret, så den vil tørre dit tøj på den mest skånsomme måde. Eksempelvis roterer trumlen på forskellige måder med forskellige hastigheder, afhængig af hvilket program det er, du har valgt. Så er du sikker på, at du vil få den rette skånsomme behandling, som netop dit tøj det fortjener. Bare du vælger det rette program. Alle programmer og tilvalgsmuligheder, de står naturligvis godt beskrevet i brugsvejledningen til jer. Den har derudover også LED-belysning i tromlen, så du har et godt overblik over tøjet, hvad du har lagt i maskinen. Den er også udstyret med sensorstyret tørring, også kaldet OptiSense, så den stopper helt automatisk, når tøjet er tørt. Det sparer til dels på jeres strøm, men det skåner også dit tøj, så det ikke skal tørre længere tid end højst nødvendigt. Den ligger i den næstbedste energiklasse A++. Det gør den på grund af den indbyggede varmepumpe, som bruges til at genanvende den opvarmede luft. Og på den måde skal maskinen ikke bruge ret meget energi til at genopvarme luften. Det vil sige, at strømforbruget holdes altså nede på den her måde. Samtidig med så har den en kondenseringsevne A, som er det bedste niveau. Maskinen slipper kort og godt ganske lidt fugt ud i det rum, den står i. Så den er ideel at have stående på små badeværelser eller i mindre bryggers. Motoren på maskinen er en kulfri motor, som AEG giver hele 10 års garanti på, og tumleren har et hav af programmer og flere tilvalgsprogrammer. Alle er med til at sikre en skånsom tørring af dit tøj. Flere af programmerne er naturligvis ved forskellige temperaturer, og ud over de traditionelle programmer, så er der også flere genvejsprogrammer til de typer tøj og tekstiler, som man oftest vil tørre. Her kan det blandt andet nævnes program til jeans, silke eller overtøj. Igen, alle programmer står naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen til jer. Maskinen overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme ved jer. Og har I nogle spørgsmål, så er I velkommen til at kontakte os.